Hej, mit navn er Niklas, også bedre kendt som Piratkit, og velkommen til min guide. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi bruger det her program Pixlr Editor. Først skal vi gå ind i Chrome Webshop for at finde det. Vi går herop i søgeboksen, skriver Pixlr Editor, og finder det her som det første. Vi trykker på folk til Chrome, og når det har så downloadet, kommer det frem her på vores side, og så går vi ind i programmet. Når vi kommer ind i programmet, ser det sådan her ud. Som I kan se herude i siden her, ligner det meget Photoshop, og det er helt korrekt. Det er en gratis version af Photoshop. Vi kan vælge at oprette et nyt billede, åbne et billede fra vores computer, for en URL-adresse for et bibliotek, såsom Facebook eller andet, eller vi kan vælge at downloade det til vores mobil. Jeg vælger at åbne billedet fra computeren, da det er nemmest. Jeg vælger en af de få billeder, jeg har, og tager det her, som er et af mig selv. Som I kan se her under vores funktioner, har vi en hel masse, som I nok kender for Paint eller et andet program også. Vi kan vælge at tilføje en tekst. Hej og velkommen til min guide. Så kan vi vælge, hvor stort det skal være, om det skal være fed skrift, hvilken farve det skal have, og hvilken skrifttype det skal være. Og så når vi synes det er perfekt, trykker vi OK. Udover det har vi en masse heroppe, såsom redigere, billede, lag, justering, filter, vis, sprog og hjælp. Under redigering har vi nogle få funktioner her, hvor vi kan fortryde eller annullere vores fortrydning, kopiere, klip, ryd og sætte ind og det der. Under billedet har vi billedstørrelse, lagret størrelse, rotering og beskæring. Under lag kan vi tilføje et nyt lag, hvis vi ikke gider gå helt herhen og trykke på nyt lag. Vi kan duplikere vores billede, vi kan slette et lag, vi kan åbne billedet som et lag, åbne URL-adresse til billedet som lag, og så meget andet. Vi kan herunder justering kan vi vælge lysstyrke osv., som ikke vil hjælpe særlig meget, fordi jeg er under billedet, eller under teksten kan jeg se. Vi prøver lige en gang til. Vi kan lysstyrken her, kan vi vælge, hvor hvidt det skal være, hvor mørkt det skal være. Så kan vi tage den her. Vi kan vælge hvad som helst. Vi kan lade som om det skal være et gammelt foto. Spille lidt mere grønligt. Under filter kan vi sløre vores billede. Vi kan for eksempel tage mit ansigt her. Vi kan støj. Kan vi se, hvor meget støj skal være på billedet, som vi nok kender fra fjernsyn og så mange andre ting. Og ja, så kan vi zoome ind, og vi kan zoome ud. Aktuelle pixel kan vi, hvis man zoomer nok, kan vi prøve her. Det hjælper ikke. Men så kan vi se de små forskellige pixel som er billedet. Navigatør. Ja, og så sprog, hvilket sprog vi helst vil have programmet skal være i, og så hvis vi er helt i tvivl, kan vi få hjælp på ved at kontakte dem, blog og hjælp. Hvis nu vi tilføjer noget nyt lavet, så kan vi vælge at tegne ved at gå ned i farven her, til den farve vi vil have, og så kan vi tegne, kan jeg lave en smiley jo. Whoopsie. Og så hvis vi synes billedet er fint nok, og vi synes det skal gemmes, så trykker vi under filer, gem, og så kommer det her frem. Så hvad vi kan for eksempel kalde det billede 1. Og hvilken format det skal så være. Det kan være vel mindre med alle sammen. Så når vi synes det er fint, og kvaliteten er i orden, så trykker vi til
laver vi lige den arbejde, og så trykker vi OK. Og så gemmer vi den i vores mappe. Og så er billedet gemt, og så er vi klar til at lægge det ud på Facebook, eller hvad vi nu vil gøre. Tak fordi I så med på denne guide. Mit navn er Niklas, a.k.a. Piratkit, og det var en guide til, hvordan du brugte fotoprogrammet Pixlr Editor. Hej hej.